Jeg er vlog 1, står her i U-banen og skal gøre det til parken fra 1. maj. Hvad siger du til det, Leo? Ja. Den in Berlin. Wir stellen jetzt die Frage zum Inger und den Boys. Ja, Hvad så, Leo? Der fuck har du det? det er Johannes. Han er dum. Anders siger bare hej. Ses senere. Hvis du kunne vælge mellem at holde fest i Girly eller holde fest i Cuddy, hvad vil du så vælge? Girly til park. 3 råd til en, der flytter til Berlin. Jeg kan ikke sige det. Vær positivt, vær åben, vær glad. Hvad har været 3 gode ting, du har gjort? Jeg har været heldig at få nogle fantastiske venner. Søde damer. Fantastiske venner, forstår du? Det er mig, der snakker om det. Jeg er den bedste ven. Kom lige lidt tættere på med kameraet. Ja, tak. Fantastiske damer. Fantastiske damer. Fantastiske damer. Fuck, jeg fik bare... Hvad er venlig? Alex, må jeg gøre det interview dig, bro? Jeg er ikke lige klar lige nu. Jeg tror, du kan se nu til det interview. Jeg er ikke lige klar lige nu. Okay. Jeg tænkte, hvis bare kastet op i net. Charlie. Good luck, Charlie. Was? Ja! God vloggen. Vi er her på rooftop. Hvor skal vi hen? Det har I styr på. Vi er på Girly. Vi vlogger lige her. Jeg skal lige ud og vaske hænder, fordi Liv spildte vand ud over det hele på mig. Vi er gået i ring. Hvor er toilettet? Jeg så faktisk den her vej. Den her vej. Det er den vej, jeg lige kom fra. Nå, det har en kvinde. Nu er vi gået forkert. Prøv her i hjørnet. Der er faktisk nogle flere danskere. Så derfor må vi lige se Alexander og Johannes' kollegaer her. Jeg er dansker. Siger vi lige hej til vloggen her engang. Hej vloggen. Det er bare for hygge her 1. maj. Husk lige at like og subscribe, ikke? For mig til at gå nedad på den her kanal. Altså, bro. Jamen, jeg har også fået sygt mange beskeder på Slack. Hvordan går det, bro, inden? Er det godt? Ja, Er vi glade? jeg er meget. Lige se, om vi kan finde toilettet alene her. Det bliver godt underligt mørkt. Det kan være, det skal her. Så er det, hvad der sker. Men det er der, det går ned. Outfit check. Jeg har lige lånt et lille headbånd af Liv Lyres. Shout out. Det er faktisk den kamera, jeg vlogger på. Jeg lige nødt til at vaske hænder, fordi altså det tager lidt tid, ikke? Og så har jeg spist baklava. Den var sygt klistret, men mega lækker. Virkelig, virkelig god. Jeg kan anbefales med en baklava. Og ellers, der spiller Liv øl på mig. Det gør noget. Jeg håber ellers, at I har det godt derude, altså. Så Alex, bum mand, han kører bare. Baby ass! Nu skal vi videre, vi skal mod Girly. Shout out Berlin, shout out arbejderne. Kan vi lige få en taste taste på vodka Red Bull her? Hvor meget har han hældt i? Faktisk er der ikke så meget i. Jeg rører den lige lidt rundt. Vi ser lige. Hvad siger den? 1 ud af 10? Den er okay. Det er kokkameraet. Men det er meget godt, det er vloggen, det er vloggen. Like og subscribe. Repost. 1000 subscriber. Inden mig er slut. Max B. Lose, man. Gå ind og follow. Instagram. Vi er varme. Det er 1. maj. Det er Berlin. Det er sommer. Det er varmt. Skål i fingers. Heineken. Ej, det er kontroversielt, det ved jeg ikke. Men det her, det er Liv. Nu er vi ude at gå her. Det er pænt fyldt på gaden. 25 grader. Der er ikke mange mennesker. Sindssygt mange mennesker. Der lugter af benzin, der lugter af knallert. Vi er på vej mod Girly til park. Vi må lige se, om der er åbent, om vi kommer ind. Jeg håber det. Vi har lige fået en masse vand. Det her til the vlog. Hej. Life is good. Det her til the vlog. Du ser varm ud, bro. Du ser varm ud. Du ser varm ud. Altid. Vi prøver at få mexikaner shots. Jeg har mødt nogle tyskere. Få en joint eller sådan noget. Jeg ved ikke helt. Jeg ved ikke helt. Vi skal ryge noget crack cocaine, baby. Noget crack cocaine, baby. Free basin all night. Vi er på vej mod Girly stadig. Vi har alkohol i tasken. Vi viber. Vi blev lige stoppet på gaden, fordi der var nogen, der solgte mexikaner shots. Hvem vil ikke have mexikaner shots? Folk står sådan lidt i kø. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Jeg skal virkelig tisse. Men som vi hører, Inger, /finger, a.k.a. Finger. Den begynder at presse på
Faktisk også tis. Vi er ægte presset. Vi prøver... Lines fødder, hun har også cowboystøvler på. Vi prøver at komme derind. Men det ser ud som om, der er pænt lukket rundt omkring. Der er bare hegn over det hele. Vi følger flokken. Hvad siger du til det, Alex? Vi er... Danke. Willst du mit auf dem Vlog? Hallo! Auf der Schweiz! Geil! Hey! Geschmolzene Käse und so. Ja, wir sind jetzt auf dem Weg in Görlitzer Park. Das ist voll gepackt, wie ihr seht. Ja, wir sind gleich da. Wir kommen jetzt rein. Es wird voll ein Party, oder? Ja. Was sagen Sie? Ja. Ja, und? Ja. Wir gucken mal, wir suchen der Bühne, wir suchen Freunde. Es wird gut. Es wird so ein Fest. Daumen nach oben da lassen. Daumen nach oben. Daumen nach oben. Immer. Danke. Vi har lige løbet ind i nogle andre danskere. Vi må lige se. Vi er ikke helt live. Men hvem har vi her? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Katinka. Sindssygt navn. Stærkt navn. Ja. Det har man hørt før. Katinka, det føler jeg lidt mere sjældent. No disrespect. Er I lige kommet til Berlin, eller? Kom klokken 3 ned. Det er fresh. Det er bare for, at der er første party, eller? Ja, og vi ser vores veninde, der kommer her. Kom, ser din fucking glas. Hvor smart. Vi har lige en taste-test på Aperol Spritz 6 ud af 10. Og se stemningen her, ikke? Det er helt sindssygt, så mange mennesker der er. Oppe på bakken. Der er bare partyvej hele vejen rundt. Vi hygger egentlig bare. Vi sidder lige lidt rundkreds, spiller lidt akustisk guitar. Laver lidt snobrød. Så flot vejr. Prøv at lade mig hallo sagen. Hallo! Bist berühmt, oder? Lina Beton, höre ich? Ja, Lina Beton. Worum geht's der Film? Es geht um... Oder ich bin zu bekommen. Ja, wir sind alle betrunken, Alter. Es geht um 4 Jungs. Oder ich hab noch vergessen. Ich habe mich auch bei so einer Beton mitgemacht. Ich war in dem Film. So, Es geht um 4 Jungs. ja. Die sind in Gropiusstadt aufgewachsen. Gropiusstadt, okay. Er ist mein Freund im Film. Der Haus. Schon 2023 rausgekommen. Gino! Wir feiern ab, das geht hart, krass ab im Görli. Genau! Mein Bruder, Hagen. Dänemark! Vi skal mod Treptop Parken. Tit og Ida, de var mega søde. Og Idas kæreste Jonas, han er også mega nice. Så vi prøver at se, om vi kan finde dem. Det er ikke sikkert. Se kirsebærtræerne, blomstre. Stefan, han er på. Er du på? Crazy, kald mig Stefan. Ja, Steffen, ikke? Altså, det er derfor. Her i Berlin, de har ikke noget fløj på. Men det er sindssygt. Vi lykkeønsker det. Ja, vi er fanget på Treptop Bro. Det er god blok, det her. Alex er på. Så sindssygt, hvor mange mennesker er. Hallo! Hey! Grøse. Politiet er over det hele. Something in Swedish for a log.